igen. Så skal du sige, hvad det er. Det er Guitar Hero. Osvald vs Ingolf. Og hvem er det, der starter? Det er Ingolf. Ja, men hvorfor sang skal du spille? Loriden. No Right, mener du? Ja, det er nok den. Okay, så vil jeg gerne se Det dig. er på easy. Ja. Ej. Hold kæft, det lugter herinde, mand. Det er for helvede også, mand. Ja, lidt noget lille en. Din tur. Ja, Jeg skal lige se, hvor mange point jeg fik. du fik. Sådan der. Jeg skal lige skrive det ned, fordi så kan man se, hvem der vandt. Ja. Around. Sådan, nu skal vi til næste. Ned på restart. Nu skal Osvald prøve. Ja, for helvede, mand. Så. Det er også low right. Ja, det er også lovret. Rock and roll time. Jeg har også valgt point.
fanden. Det er du ikke god til, det der, Osvald. Kom, solo! Det var slut. Skal vi se, hvem der vandt? Ikke og jeg med 1 point mere. Juhu! Nej, du gjorde ej for helvede. Jo, jeg gjorde. Prøv at se, du fik 127 ud af 152. Jeg fik 128. Kan se det? For helvede. Ja, jeg vandt. Er du Men- sur? Tak for kampen, du. Det er så. For helvede, mand. Er For du helvede. sur? Jo, mand.